Ja, og de autoteknologstuderende her på Aarhus Tech, de ligger ikke på den lade side. De har nemlig gang i et helt nyt projekt. Her ankommer 2 racerbilchassier, og inden for få måneder skal de blive til køreklare racerbiler. Og det kommer også til at involvere jer, kære seere, for til foråret skal vi nemlig have nogle af jer ud og prøve en Formel Ford racer. Hvad går det her projekt ud på? Det her projekt går ud på, at vi har de her 2 biler, som du kan se chassiset til heromme bagved, som vi skal indsætte i Formel Ford-serien DM til sæsonen 2011. Og vi kan jo gøre det muligt at komme ud og køre for en rigtig attraktiv pris på 12.000 kroner, hvor det typisk vil koste mellem 40 og 60.000 per løb for et sæde i vores biler her. Som jeg hører dig fortælle der lyder det jo til at være et fantastisk tilbud. Det er et meget attraktivt tilbud, synes vi selv, og det kan vi jo gøre, fordi at vi ikke skal nødvendigvis tjene på det her projekt. Hvem står bag det her projekt? Jamen, vi har lavet et samarbejde sammen med DASU og Køreforeningen for Formel Ford. Og så har vi Aquila i ryggen også, som hjælper os med biler og sådan. Okay. Hvordan med, er der nogen fra køresiden, der er involveret også? Ja, vi har snakket med et par kører, og vi har møde i næste uge med en kører også, så det er begyndt at gå derud af. Hvad ser du som den største udfordring i jeres projekt på nuværende tidspunkt? Selvfølgelig har vi alt det tekniske med, at vi skal samle bilerne, men derudover skal vi også have fundet nogle sponsorer og nogle kører til de 2 biler, ellers kommer de ikke ud at køre. Så derfor så søger vi stadigvæk kører, selvom vi er i gang med nogle forhandlinger. Men der skal flere til, før vi ligesom kan blive helt færdige med det. Leder I efter andet end kører til projektet? Er der andet, som I har brug for? Vi leder selvfølgelig også efter sponsorer til at støtte vores projekt her, så vi kan få det til at løbe rundt, så vi slipper for, at vi skal bruge egenbetaling i sidste ende, for at det kan blive muligt. Som sagt skal de unge studerende stå for det hele selv, og for at få solgt projektet har de så produceret en PowerPoint-præsentation, som vi smutter tilbage til studiet og ser på. Vi er Autotech Racing Formel Ford, og vi skal være med i det danske Formel Ford-mesterskab i 2011. Formel Ford, det er den hurtigste motorsportsklasse i Danmark, og det er det perfekte spring fra go-kart op til professionel motorsport. Og det kan man jo se ved, at der er rigtig mange kendte Formel 1-kører, f.eks. Michael Schumacher, Ayrton Senna og Jan Magnussen, som har kørt med. Det vi får ud af at være med i Formel Ford, det er, at vi får en masse teknisk indsigt i racerbranchen. Vi lærer en masse om ledelse og samarbejde, og så lærer vi også, hvordan man får økonomien til at hænge sammen i sådan et racerteam. Bilen, som vi skal bruge, det er en dansk udvikler og produceret. Det er også en Aquila Racer. Den er mesterskabsvindende, den har vundet før, og den har klart den bedste aerodynamik i klassen. Hvis man så kigger hernede i hjørnet, så kan det godt være, at det ser ikke så vildt ud, præstationerne, men den er alligevel hurtigere fra 0 til 100 end Ferrari Enzo. Spændende, og vi følger jer. Det er helt sikkert. Så har jeg den store ære, glæde og fornøjelse at præsentere en mand, som blev far som teenager. Han har pulveriseret Ayrton Sennas legendarisk rekord, og han har fået fingeren af Fisichella. Må jeg præsentere Jan Magnussen? Før vi lige vender tilbage til de detaljer der, så vil jeg godt lige høre, hvad synes du om det her projekt med Formel Ford, som de har gang i her? Fordi når jeg læste en bog, så kan jeg læse, at Formel Ford, det var jo af stor betydning for dig. Ja, bestemt. Jamen, jeg synes, det lyder som et spændende projekt. Der er nogle unge mennesker, der går ind, og hvor det sådan er det hele projektet, der bliver er fyldt med unge nye talenter. Og det synes jeg er spændende. For mig var Formel Ford et fantastisk springbræt videre ud af go-kart og til rigtige biler. Det er en fantastisk bil at køre med. Den har ikke noget aerodynamik som sådan, altså downforce som sådan. Det er kun en mekanisk bid. Så man lærer virkelig for det første at få go-karten ud af kroppen, det er vigtigt at få den væk med det samme, og så at lære at køre en tungere bil. Og så er det heller ikke så dyrt, når man får revet på hjørner af den. Så det er godt. Der er rigtig, rigtig mange, der har startet i den klasse og er kommet langt videre. Så jeg synes, for mig var det helt logiske træk for både mig selv og også min søn Kevin, at det var den vej, det skulle gå. Så det er altså det helt rigtige springbræt for at komme videre? Absolut. Ja.